På vej til skole. Vi gik på ben de fleste år, når vi skulle til skole. Der gik mange år, fra vi havde en cykel her. Alt år til vi cyklede i skole i 6. klasse, men det er svært at have 60 år af. Og vi gik ikke og tø og sko. Kart havde så meget om, men en par ting kan der have. Mor havde engang fået den idé, til vi skulle bo i stumthuset. Det var nogle lange mørke kurser uden færre. Forleden var der bare en trekantet stykke, der endte i en løb, der var sat udenom den anden to. Den vil se over stor to. Og så var der en stykke bred elastik, der gik ned om og fur. For oven var de jo fast til et livsstykke med en stykke grå strive elastik. Det var ikke mere end 1 eller 2 dage, far vi ned og bo med dem. Og så kom mor godt lidt af med hende skuffe igen. Den første år brugte vi præmier til at holde bukser op med. Og så havde vi en blus ovenover. Sidenhen gik vi over til at bruge rem, og så en skjort, der gik ned i her bukse. Undertøj brugte vi slet ikke, hverken trøje eller bukser. Frak og halsklæde brugte vi heller ikke ret tit. Vi kunne sige nær vores uden. Vi gik over marker forbi Christiansens. Jeg var altid spændt over, om jeg kunne slippe forbi gå uden at lady. Det var nok en omskrivning og lady. Opdager. Det løs næsten aldrig, og så kom den renden over lige ved at sætte tænder ikke ben om mig. Da jeg så endelig kom forbi gå, blev hun bare ved med at vugge. Siden den tik har jeg altid været nøjrej, når en hund pludselig kommer renden og begynder at gugge. Selvom jeg selvfølgelig godt ved, at det rigtige drenge aldrig er rej for sådan noget. Er der Christiansens vej, kom vi så til at vej igennem Røns, og den fulgte vi op til skole. Vi gik forbi at skrære hans forretning, men først mødte vi som regel at skrære selv. Skrære Krejbjerg hans for. Han skulle ned til Marinus Møller af det mælk, og havde hans jernorm stukken igennem af hank og et mælkspand. Ellers var han på vej tilbage igen. Men lige mod, om han skulle den ene eller den andens vej, så han var set. Han var optaget og gro. Han fik hans motion og hans frikvarter med mor, og så kunne han helsen til at sø ovenover bord, det mest ordre. Så kom vi forbi sine motorhandlægen hende forretning. Hende havde vi som til æren til, men selvfølgelig og med mor. Hun var en fikken gammel dame, og hun handlede med tro, knapper, uden, bændel og nål, og mange andre ting, som vi ikke havde noget som helst forstand på. Derfor kunne vi godt være lidt fjerne ved den første år, når vi skulle ind til hende og købe noget til mor. Hun havde også en bogsamling, så en gang imellem byttede vi bøger ind ved hende. Den næste vi kom forbi, når vi gik og høvede at se, var Henrik og Snække. Men han kom nu til ned til os, inden vi kom ind til ham. Hvis det var en vogn, der skulle gøres noget ved, skulle vi til Henrik hans bror, og karetmager, som bor på den anden side og ved. Han lavede også dridle til magerik til smør. Det var lige ved sige og skorstensfære Jonsen, og ved sige og ham igen bor og smed. Der kom vi tit op med forskellige ting, der skulle standes, eller med hest, når de skulle skås. Det var skønt at se ud, når de arbejdede med en stykke jern, særligt når de var to til at slå med de forhammer. Men jeg spekulerer tit ud, hvorfor de altid slår mellemslag og armbold. Har ikke engang sikker til de siger vester. Smed Nielsen brugte selv ret meget om at sko og hest, så det fik hans drenge eller dem andre svende lov til.
Det siger nu også farligt uge, når den loader en ben op og en stor jysk hest og går i gang med at røve sem uge og slå sem ikke og fejler kant og hovedet til. Lidt længere hen lå brugsforeningen, og det var nok der, vi kom mest. Der kunne vi få næsten alt muligt, både til husholdningen og til bedrift. Og så blev der næsten altid stukket en kræmehuks med brødsuppe ned mellem dem ting, vi havde gjort. Og sammen se, tæt op ved skolen, lå Hindkær og hans købmandsforretning. Men der handlede vi aldrig. Vi tog nu til brugsforeningen var vores egen forretning, og det er jo der også en mening med en brugsforening. Far Hindkær fik forretningen, havde vores gamle nabo Jens Bligo hatten. Han havde en galt ben, eller to, og kunne rigtig passe hans sko, som han så solgte til ejspæsen. Til at begynde med tøgte Bligos til det var vældig skønt at have sådan en forretning. Og de var næsten ved at spise dem mæt i chokolade og flødebolle. Men det viste sig snart til det ikke kunne gå, og de solgte så forretning igen. Lige over for brugsforeningen bor Jens vognmand. Men er der nu få år, øver han den store hus ved hjørnet og vej ned til Fremmerslov. Her var der god plads til hans bikle og til ham selv og Lene og alle de børn. Og så var der Thomas Træskomand, der også bor næsten lige over for brugsforeningen. Selvom der er gavn det meste 60 år siden jeg har været inde ved ham, kan jeg fornemme det hele endnu. Thomas så på hans træskomagerstol og hans forklæde. Han kunne være ved at snitte en træsko til, for at den ikke skulle skave. Sæt overlag over, slå noget beslag over en par træsko, eller give dem sort lak, eller hvad det nu var for noget, han smurede over dem. Det lå det i hvert fald godt. Han var altid i godt humør, og så fløjte eller nynnede og en eller anden melodik. Om det var den samme hver gang, kan jeg have noget om. Vi kom der mest for at få sat nø beslag over træsko, men en gang imellem fik vi jo også en par nø. Og så fik vi 2 skinker røve ved ham, hver gang vi havde fået slagte. Det var vores det han brugte hans affaldstræ til. Sådan så han og arbejde, til han var 90 år gammel. Han var en stor opmuntring for alle dem, der gennem 50-70 år var kommet ind i hans butik, og som han havde delt hans gode humør med. Rundt om hjørnet på vej til Fremmerslov havde Måler Laursen så hans hus og hans værksted, og det var også den vej, den skulle om af, hvis den skulle besøge Louise Hanghøj, Ida og Frede Lipin eller Anurskos. Når vi så kom op til skole, havde jeg den tændt op i kakel, hvis det der var vinter, og Eis Rål og hans kone havde gjort regn. De gjorde regn både i skole, i kirke og over kirkegård. Og med søndag var Eis bælgetræet ved år. Han stod om var ved og trøj ned over en bræt, så der kom luft til at ulpive. Hvis den tænker tilbage og sin skoletik mange år af, dukker der nu bestemt ting op. Og det er selvfølgelig helt de samme ting, som Anne fra den samme tik kommer til at tænke over. Jeg vil tage nu af dem ting frem, som jeg har overbevist. Gymnastik. Vi har jo haft naturhistorie, fysik, matematik, sløjt, fremmedsprog eller tegning, formning. Det var måske så mærkeligt, for det kendte hverken var forældre eller værende børn noget til. Men det var mere mærkeligt, til vi næsten ikke tog gymnastik. For det var der altså en stor interesse for i kommunen. Vi spillede bold, rundbold, langbold, håndbold, og en gang imellem også forbold om og sommer. Men jeg kan have
til vi havde gymnastik mere end 2 gange. Altså 2 timer i 7 år. Der er vist ingen tvivl om, til det var Jacobsen, der skulle have gymnastik med os. Men han var slet ikke interesseret i gymnastik, og havde heller ingen forstand over. Af skolekommissionen, når forældre eller Ørnvold havde nok snakket med ham om det, for pludselig en dag skulle vi over i forsamlingshus og have gymnastik. Hus var nød, og der var både ribbe, en madras og en buk, en plint og en hest, så der var lige så gode muligheder som de fleste andre steder, hvor den havde gymnastik. Vi kunne gå nok ikke tage bare, men det tog vi ikke så nøje med dengang. Om sommer kunne vi godt få brusebær, for Ørnvold fik lavet en konstruktion med en tønde til vand og en par bruser om bag ved forsamlingshus, så vi kunne blive skoldet over, når vi havde spillet bold. Jeg tror, til vi gik i 3. eller 4. klasse den dag, vi skulle have gymnastik. Vi blev stillet op på en række, og så blev der uddelt en par gymnastiksko til hver. Det eneste vi lavede, var at få sko af, få sit af om de passer, få dem bundet og få dem taget over igen. Det kunne vi så selv gøre den næste gang, så der nåede vi også at øve os ikke at lave omtræningstræning. Men så laver vi heller ikke mere, hverken den dag eller sidenhen. Omtræningstræning er noget, den kan bruge, når den er kommet ud og trit med den anden. Det vil sige til den, når den går, sætter venstre fod frem, når den anden sætter højre fod frem. Og omvendt selvfølgelig. Det var nok ikke noget til Jacobsen tøv var særlig vigtigt. Men det var bare noget af det, han selv kunne lave i en gymnastiksal. Vi havde altså flere gymnastiktimer i skolen end dem 2. Men nu og vi andre drenge var med i kålhold om aftenen, fra vi var en 12-13 år gammel. Det skal siges, at Jacobsen var mere interesseret i boldspil end i gymnastik. Jeg kan huske den dag, min skoletid, hvor han viste os en par badminton-catcher og nogle fjerdebold. Sådan noget har vi aldrig set, og heller hørt om. Men Jacobsen fik sat gang i badmintonspil i Vojens. Så meget til det hurtigt blev sådan, til det var svært at få en tik i forsamlingshus, selvom vi spilte 4 af gang. Vi andre 4 drenge spilte tit med Ove og Jens Christian i Torgo, men vi havde svært ved at klare os. Da Ørnvold var anden lærer, var ham, der skulle have gymnastik i skole. Han var meget interesseret ikke, men det var ikke så nemt at få noget over. Det skulle nemlig foregå og meget med. Og der skulle landmænd, de drenge jo helst hjem og bestille noget i stedet for. Men der er ingen tvivl om, til han gjorde, hvad han kunne i den gamle forsamlingshus. Knuggestrand. En gang om året var vi til idrætsstævnen ved Knuggestrand, som jo ligger væsten for Spør op over mod Mors. Det var for dem skoler, der hørte til Sydsallings lærerkreds, og det var noget, vi gik meget op i. Der var samtidig fælles gymnastikopvækstning, og så træner vi jo noget på forhånd ned over planen, bare ved forsamlingshus. Det skal jo sådan set læse til dem 2 timer. Til stævnen havde vi så en fælles træning, og bare en opvækstning for forældre, og dem andre, som ikke var med til gymnastik. Det var jo bare en idrætsstævne, men også en familieudflugt, så der var mange til at sikke over. Der var nogle skoler, der lavede en opvækstning, men det kunne vi jo desværre ikke gøre fra Vojens skole. Jeg kan især huske børn, piger og drenge fra Aalbæk og Lim. De var vældig dygtige til hurspring, kraftspring og andre af dem øvelser, den kan lave over en madras eller over græs. Og jeg tror nok til at lære Huste fra Aalbæk og Jensen fra Lim konkurrere noget om
Rems i hold, der var bedst. Jensen var dygtig til mange ting, men Anhus det var nok i levealder den bedste til gymnastik. Det vigtigste var håndboldkamp, og for os drejer sig om at kamp mellem Vojens og Lim. Vi var jo de 2 største skoler, så det var rimelig nok til det var os, der skulle spille mod hinanden. Vi havde forberedt os godt, og havde haft en masse kamp med os selv, for at finde ud af, hvem der skulle på hold. Det var noget, vi bestemte sammen med Ramboll og Jacobsen. De var lige så optaget af den kamp, som vi andre børn var, og der var der også mange andre i Vojens og Orten, der så det ligge til os og håber på, til vi kunne banke Lim. Jeg tror, til vi vandt omtrent lige mange gange. Men er der sådan en kamp, hvor der må snak, ikke mindst med der lærer. De kunne godt komme med både undskyldninger og beskyldninger, og en gang gik jeg helt galt. Vojens havde vundet, men Jensen mente til at dommer havde været for ren og havde dømt forkert nogle gange. Og det diskuterede han længe med Ramboll og Jacobsen op. Det lykkedes ham at få kamp spillet op. Mange år snakker med nogle limboger om det, men vi kunne ikke blive enige om, hvordan den nye kamp endte. Sprog og dannelse. Vi snakker selvfølgelig sangmål i skole, ligesom vi gjorde derhjemme. Det var kun der, vi låste op over en bog, vi brugte af rigsmål. Begge delen ville gerne ikke vores nøje opdrages, så vi begge kunne klare os, når vi kom ud imellem andre folk end af sangbog. Men det var bare ikke slet så nemt, som de tror. Det kan jeg godt give et par eksempler på. En gang, da vi havde dansk i stor klasse, gik jeg derop, og Egon til Snækkes kom ind. Han skulle låne en eller anden ting til Jacobsen. Her tølte Ørnvold, til der var en bordlejlighed til bare at lære Egon, men også ved andre, noget om almindelig dannelse. Egon måtte gå over gang igen, bank på, og vente med at gå ind til Ørnvold, han havde så kommet ind. Han fik det han kammerat, men lige da han var ved at gå igen, skulle han have lidt mere opdragelse. Hvad siger du så, Egon? Så Ørnvold. Og her kom Egon i knive. Hvad sagde han i sådan en situation? Og undskyld og forstyrrelse kunne han slet ikke komme i tanke om. Ja, han kendte nok ikke engang dem 2 uger. Han havde bare gjort det, Jacobsen havde så, han skulle gøre. Og nu skulle han pludselig finde noget, der var passende at sige. Endelig fik han en lyksidé. Jeg sagde farvel, Ørnvold, så han. Og det fik han så lov at rende med. Der fik vi andre så en snak med Ørnvold om almindelig høflighed. Og her var vi der, uden vi er enige med ham, var en må at snakke om, kunne være lige så god som hans tømte. I 6. klasse ville jeg også lære os noget om, hvordan vi skulle snakke, når vi var sammen med andre mennesker i en sallingbog. Særligt hvis det var noget, der snakkede foran dem. Især skulle vi lære os af de, i stedet for du. Og det havde han så fundet nu går, til vi kunne lære ved at sige de til ham. Det fik han ikke noget ud af. Og det er heller slet så lige en sag, som man skulle tro. Vi var gode venner med Jacobsen, og vi tømte, vi ville fjerne os lidt fra hverandre, hvis vi pludselig skulle til at sige de til ham. De passer heller ind i sallingmål. Hvis vi for eksempel ville have Jacobsen til at kigge på en regnstykke, skulle vi altså sige, vil de lige kigge på den her stykke, Jacobsen? Men dem ord passer ikke sammen. Dit eller de er en sammensætning, der hverken hører til i den ene eller den anden sprog. Og udtale hele sætning og rigsmål kunne selvfølgelig ikke falde os ind. Og det var nok heller Jacobsen hans mening. Hvis den skal sige de, kan han også sige deres og dem.
Og så går det helt galt. Hvis vi for eksempel vil fortælle Jacobsen til hans kone kaldt over ham, så er vi jo de kone kaldt over det. Og det var ikke til at rise i mund til at sige og andre mor. Deres kone kaldt over dem, og de er kone kaldt over dem, vil lyde unaturligt. Vi slutter alle sammen op om Johannes Guldsen, da han på det nærmest afslutter diskussionen med at sige, det kan jeg godt sige det, Jacobsen. Du skal nu alligevel ikke tro, til vi vil til at sige det til dig. Sådan en snak gik ikke over gode forhold til Jacobsen. Nå, mange år kan jeg som godt have ham mistænkt for bare at ville provokere os, og ikke hun af snak ville udvikle sig. Der er mange, der tøs til at Sallingbo og de mor og lave egefald af noget matler. Vi bruger jo støvur i stedet for S, sådan som jeg lige har gjort. Jeg må indrømme, til det kan føre til misforståelser, og det vil jeg ikke et eksempel på. I 5. klasse har vi eksamen i historie, og hele skolekommissionen har fået dem placeret i en stol op for oven i skolestol. Som jeg har så farm, så har hørt historie til Jacobsen hans største interesse. Men han har fundet frem til en måde at holde eksamen nu, som gjorde til det hele gik nogenlunde hurtigt og quick. Vi var 2 år ad gang, og når det så knævede for den ene, kunne den anden bare fortsætte. Det var nu blevet Svend Madsen og Mævertugge, og vi skulle fortælle om Christian den 7. og Struensee. Jeg fortalte om de tugge til England i 1768, og om hvor meget Struensee var kommet til at betyde for kong Christian. Og så jeg, da kongen så var kommet hjem, blev Struensee hans højrehånd. Svend havde senere tændt hun han skulle komme ind og overtage ur. Og han havde hørt særlig godt af, hvor jeg så, men nu kom der pludselig nogle ord, han kunne genkende. Og han bestemte sig til at afbryde mig, så han selv kunne fortsætte. Jeg var jo færdig med min sætning, men Svend tror til at møde ikke, så han. Hans sprogbrug var sådan set rigtig nok, og det var hændelse også. Men vi snakker om 2 forskellige ting. Der skulle gå 3 år endnu, inden Struensee blev fældet, og fik ikke bare hans højrehånd, men også hans højrehår. Frikvarter. Vi var næsten altid ude, når vi havde frikvarter, og vi havde god plads til klimklem og landbold, eller hvad vi nu laver. Der var jo kun 3 klasser i skole hver dag, det vil sige en 35-40 børn, når den regnede dem små med, og de kunne godt være med til klimklem, men ikke til langbold. Vi tog klimklem og den halvdel og legeplads, der var over mod Ørmel hans uks nærv. Til at begynde med stod vi enten på den ene eller den anden side. Der var så en af os, der skulle tage. Det vil sige til han skulle røre der mande, når de rendte fra den ene side til den anden. Hvis en var på vej over til den anden side, måtte han ikke rende tilbage igen, far han var kommet derover. Dem, der blev taget, skulle hjælpe med at fange dem andre, så det blev sværere og sværere at skjute sig. Det var altid spændende at være mellem dem sidst, der ikke var blevet taget. Men til sidst var det næsten umuligt at komme over. Langbold spillede vi på den andens halvdel og legeplads. Over mod Jacobsen og frøken Nielsen de hus. Vi havde ikke brug for en dommer, og det var meget sjældent, til der var skænderi om det. Vi prøvede at have 2 lige stærk hold. Af bold blev samtidig slået en hel logo ved, men det gjorde ikke så meget, for der var næsten ingen bikler over veje dengang. Vi spillede meget langbold, og der var mange, der var gode til det. Nogle til at slå, andre til at gribe eller ramme, og til at undgå
og blev ramt. Jeg kan huske en enkelt ting. Der var en, der havde ramt bold vældig godt, og den kom susen med stor fart. Så rakte Ove i Torgo lige hans jernhorn op og greb bold. Om der var lidt held med i spil, ved jeg også. Men det gav ham i hvert fald en høj placering som langboldspiller. Når vi havde langt frikvarter, gik vi som til en uge større rundt til købmen, eller ned i brugsforeningen. Særligt hvis vi havde noget at købe for. En gang skete der noget forfærdeligt noget. Asta var på en eller anden måde kommet til at tage en flødekaramel uden at betale. Den kostede 1 øre, men selvfølgelig var jo en slags turik. Og nu er de store piger fra 6. klasse blev meget forrædet og snart meget om mig. Jeg tøt det fortalte mere om dem end om Asta. Men jeg så ingenting, for det gik 2 eller 3 klasser over med. Samtidig lavede vi noget særligt i frikvarteret. Så vi bare og snakke over Kærgårdssteg på den anden side af vej. I 6. klasse var der tit nogle og piger, der satte sig derop. Og så vidste de godt, til det var ret længe, inden at drenge, sådan ligesom lidt tilfældigt, gjorde sig en æren hen til dem, for at se på dem, og for at snakke med dem. Ufloder og fester. Fra 3. eller 4. klasse og opad var vi på uflod hver år. Det var til forskellige steder fra den ene år til den anden. I den mindre klasse var vi som regel på en hjemdårstukke til Skive eller en anden sted i Salling. Vi kørte der til med vores forældre i Jump eller Fjerdvognen. En gang var vi for eksempel på uflod til Esbjerg, hvor der både var vand og baræg, og en skov og spøgæg. Vi spillede håndbold og havde en lærer på hver hold. Selvfølgelig var der også stået god tilgang til at spise dem mellemmer, vi havde haft med hjemmefra. Og 1 og 2 år havde vi Inger til at måle os med i Jum. Og hun så 2 og hende 2 gummi af hele tik. Det kunne få af at lukke os ikke ud. Og til sidst måtte Inger spytte ud og vej. Jeg tror nok til vi andre var noget flov ved. Vi tøt godt for at kunne have fundet sig ikke og tage en stærl. En gang cyklede vi til Fugge og så stå ved for. Og det kunne godt mærkes bare ikke. For der var i levealder 25 kilometer fra Næstel til Broen, hvor færgen gik fra. Og så nogle kilometer på den anden side. Da vi var på vej hjem af, tog vi vores en bitte hvil ved at se over vej. Vi lå os i noget løn og fik i søvn. Og det var vist nok den første gang, jeg havde den oplevelse, det er at vågne op med i en natuge og kigge lige op over træet af himmel og af skygge. Vi kom altså nemt mod til Fugge, og mere til dem flest heller lidt med hovedet derovre. Det vil sige til de var missions. Det var anderledes med dem fra Mors. Der var der jo en stor fritmenighed, og der blev holdt mange møder med dem og valgmenighed i Røren Grejbjerg. I 6. klasse tog vi hver år på en stor uflod i 2 eller flere dage. 1 år var vi i København, næste år var vi i Esbjerg og Farnø, men jeg kan bedst huske den 3. tugge, som gik til Tyskland, det vil sige til Flensborg og Slesvig. Det var i 1934, den år Hitler var blevet både fører, som de kaldte det, og rigskansler. Der var allerede dengang blevet snart meget om ham. Mest ondt, men også samtidig noget godt. For eksempel tøv folk, til det var en god ting, til der pludselig var arbejde til alle mennesker i Tyskland. Det hele var så nø, og den vidste rigtig, hvad den skulle tro. Men når den løste om Hitler, hans udtalelser, og hørte hans tale i radio, kunne net undgå at blive rej for, hvad det skulle blive til den næste uge.
Og nu så tjek klasse og de 3 lærere sagde altså ikke i tog og gjorde derned. Allerede i tog i Sønderjylland fik vi den første fornemmelse af, til der var kommet andet til. Vi kom til at snakke med en konduktør, og han var ved at svømme hen og begejstring, når han fortalte om Hitler. Det brød vi os om at høre, og det så vi også til ham. Men det værste var næsten til han var dansker. Vi kan måle for 2 grimme ting mere. I Flensborg så vi en flok mennesker, der kom marcherende i 4 rækker og i takt. Og de havde alle sammen en spor over deres skolder, som om det var en gevær. Vi spekulerede over, hvad de laver, og regnede med, til de nok skulle på arbejde. Det kan da også godt være, til det var det, de skulle. Men det var nok snarere en begyndelse til den nø her, som Hitler fik oprettet dem næste uger. I 1939, 2 måneder før krig brød ud, så og nøjer det samme ved Lingierde i Stockholm, da den tyske hold lavede gymnastik. Der var noget uhyggeligt ved det disciplinen, og ved det til de både lavede gymnastik og marcherede til tromslag, i stedet for til kommandoer eller musik. Det gjorde en stor indtryk på alle dem andre lande, de gymnaster. Den anden ting, jeg kan huske fra Flensborg eller Slesvig, var til der kom nogle mennesker og skældte os ud, uden at vi kunne forstå, hvad de så, og uden at vi vidste, hvad vi havde gjort. Det var en sær fornemmelse. Vi må have oplevet meget mere i Sydslesvig, men det kan jeg huske noget om, og vi var glade ved at køre ned igen. Vi gjorde holdt ved den nø, den første Lillebæltsbro. Den var næsten færdig, og den blev indviklet af OA i 35. Der så vi en flyvemaskine, der fløj under af bro. Det under vi var over, men vi var da også imponeret over. Det var selvfølgelig for bøjen, men der var alligevel 2 flyvere, der gjorde, og vi så altså den ene. Det var en tur, der var at fortælle om, da vi var kommet hjem igen. Der var 2 store fester for at børn hver uge, nemlig af høstfest og af øveltræ 3 øveldag. Ved øveltræ gik alle børn rundt om et træ og sang dem almindelige sange og salme, som vi jo også havde sunget derhjemme. Og så blev der danset, enten til en orkester eller til Thomas Fynbo hans harmonika. Om han blev kaldt Fynbo, for det han var fra Fyggen, eller for det han spillede mange Fynboer, regnlændere, nær vi danset, det ved jeg altså. Men det kan selvfølgelig også være, til han bare hed Fynbo til A-navn. Han var umærket til at spille harmonika, selvom han manglede den urslige og den jernfinger. Vi dansede først den ene vej, og så den anden vej. Rits, rats, filion, gong, gong. Napoleon var en tapper kriger, selvom den var noget svær at danse, fordi den skulle danse hugsägen. Længe nok har jeg bondepige været. En masse Fynboer, og vist nok også nogle trekanter, hvor det jo kunne være svært at danse en ordentlig svægtræt. Og så har vi jo da også 20, det skal du være. Hvor den selv kunne bestemme, hvem den ville følges med, når den manglede en over ryg, for at komme til at følges med hans damer. Men hvor det som til at var ret længe, før den selv blev jeg væk på samme måde. Det vigtigste at lære var at danse polka, sådan som den for eksempel gør i en Fynbo. Men efterhånden skulle jo også helst have lært at danse hugsa, svægtræt og vals. Det sidste var svært, og de fleste fik jeg heller aldrig lære ordentligt. Det meste af det vi andre 5 børn kunne, havde vi lært af de store piger til Asper Kjærsgaards. De var selv gode til, og de havde bestemt, til de nok skulle lære os at danse. I de små klasser var der mange børn, der ikke var ret gode til at danse, og der var mange drenge, der var noget fjerne ved at bygge en pige op. Så tog de pøs, eller sælge til mos i stedet for.
Der skal 2 til at sejle til Moss. De krydser de arme, tager hverandre i begge hænder, læner sig godt tilbage og drejer rundt. Det kan godt gå stærkt samtidig, og så skal han helst holde sig en god stykke væk fra dem 2. Dem gilde, vi holdt til vores fødselsdag, var som regel bare for de andre drenge i vores klasse. Men en gang imellem, særligt i 6. klasse, var både af drenge og piger med til en gild, og så blev der danset. Sådan en gild havde vi en gang hjemme. Vi dansede i lår, og med Niels spalt til. Jeg kan huske 2 andre fester. Den ene var ved halvår i Bruks. Han gik jo på realskole i Roslev, og mange af dem, der var med, var derfra. De var noget anderledes end vi var. De kunne flere ting, som vi ikke kunne, og der var en anden tone imellem dem, end vi var vant til. Det følte vi os rigtig godt tilpas ved, men det var selvfølgelig halve hans skyld. Den anden fest var til Karen Vibeke hendes fødselsdag. Det var godt nok, han fik en sted at komme. Men vi var kun vores selv fra 6. klasse. Vi dansede og højere skøn, og hun dansede flere gange med mig, der er damer højere ur. Sådan en fest er skøn og tænkt tilbage ud.